Jeg vil gerne sige en hjertelig tak for mit bjerg 2025. En oplevelse, som har sat dybe spor i mig. Det var en rejse, hvor jeg fik lov at mærke naturens storhed, stilheden i højderne og den helt særlige ro, der kun findes, når man står midt i noget, der er større end en selv. Jeg mærkede både styrke og sårbarhed, og jeg fik mulighed for at opdage nye sider af mig selv. Samtalerne undervejs, jeres nærvær og evne til at skabe tryghed gav min oplevelse en dybde, jeg slet ikke havde forestillet mig. Det var ikke bare bjergene, jeg besteg, det var også indre bjerge, og jeg kom hjem med en følelse af at have rykket mig på flere planer.